Fremlæggelse om nitrogenkredsløb. Nitrogenkredsløbet starter med, at dødt organisk materiale falder ned på skovbunden og andre former for bunden på kloden. Derefter, det kunne fx være død træstube, stubbene fra stubmarkerne, dyrenes gødning, generelt bare døde dyr og døde planter. Via ammonifikationsprocessen bliver de døde planter og dyr omdannet til ammonium, det vil sige, at det bliver omdannet fra organisk materiale til uorganisk materiale. Derfra bliver ammonium omdannet til nitrit via en nitrifikation. Nej tak. Via en nitrifikationsproces. Herfra bliver nitrit omdannet til nitrat, som så bliver delt op til 3 pile. Den ene, altså nitraten, bliver ført videre til atmosfæren, og den anden, nitraten, bliver udvasket til havet, og så den sidste bliver nitraten udvasket til grundvandet. Via denitrifikationsprocessen kommer nitrogen op i atmosfæren og ned i vandet via en ikke-symbiotisk nitrogenfiksering. Undskyld, vi mente nitrat. Her møder de cyanidebakterierne, som omdanner nitraten til dinitrogen.